Det her, det er vaccinen, så man undgår at få diarrésygdom i Afrika. Ja. Nå, kom så her, David, så prøver vi. 36-årige Anja Lovén er stifter af organisationen Din Nødhjælp. Hun har dedikeret sit liv til at hjælpe de såkaldte heksebørn i Nigeria, der forfølges og tortureres. Altså, de får stukket knive ind i sig, de får hældt syre i øjnene, de bliver brændt levende, de bliver begravet levende, simpelthen fordi der er nogen, der beskylder dem for at være hekse. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at der bliver gjort noget ved det her problem. Jeg synes, at de her børn i Nigeria, der bliver beskyldt for at være hekse, de er lidt også de glemte børn. Det skal der sættes en stopper for. Anja driver et børnehjem for heksebørn i et af Nigerias farligste landdistrikter. Men hun har holdt en pause fra sit elskede projekt i 6 måneder hjemme i Aarhus. Årsagen er, at hun i mellemtiden er blevet mor. Antibiotika og penicillin vil jeg gerne have noget med af. Ja, det kan vi finde på. Selvfølgelig til mig, og så til ham. Ja. Mit liv har ændret sig drastisk, efter jeg har fået min søn. Han er den største gave i mit liv, og samtidig er han det største ansvar, jeg nogensinde har haft i mit liv. Kan du så synge det? Hej det. Ja. Bedre. Hvad var alt det for noget? Jeg har jo ikke ændret mine værdier, bare fordi jeg er blevet mor. Og jeg er overhovedet heller ikke villig til at skulle opgive de børn nede i Nigeria. Det er godt. Tak. Ja, hej. Hej. Og god tur. Jo, tak. Det bliver selvfølgelig noget af en anderledes tur, jeg skal ud på den her gang. Så det er en balance, jeg lige skal finde, når jeg kommer derned. Skal vi sige hej til far? Skal vi skype med far? Sønnen hedder David Junior, og faren er Anjas kollega David, som hun forelskede sig i på hendes seneste rejse derned. Hello? No, we cannot. No. I can see you. David er stadig i Nigeria, og han har endnu ikke mødt sin søn. I can see Junior. Yeah, now I can see you. We can see you, but you are... Det har været rigtig hårdt at være væk fra David i så lang tid. How are you? Og det har været hårdt ikke at kunne dele de her fantastiske oplevelser med ham. In 8 days, you will see your son. You'll see me and Junior. 8 days is like 8 years. Oh, okay. Så hvis David og jeg kan få det hele til at fungere med børnehjem og familieliv, jamen, så er det slet ikke utænkeligt, at min fremtid den er i Nigeria. Junior wants to speak to you madly. Om 8 dage skal Anja igen tilbage til Nigeria, og sønnen skal med. Inden Anja blev mor, kastede hun sig frygtløst ud i livsfarlige redningsmissioner af heksebørn. Men på den næste tur er hun mere i tvivl, hvad der kommer til at ske. Det er selvfølgelig ikke helt ufarligt at tage et lille barn med til Nigeria. And he misses you. I know he misses you. I can feel it. Så jeg er ude i de her tanker, at jeg skal måske stoppe helt med at tage med ud på redningsmissionerne. Og ligesom også fokusere på noget andet. Okay, bye. See you. Love you. Bye. I Nigeria er der nu nye beviser for et blodigt overgreb på en landsby. Terrorgruppen Boko Haram står bag. Nigeria er Afrikas folkerigeste land og et af verdens farligste. Nordpå hærger, kidnapper og myrder den muslimske terrororganisation Boko Haram. Og sydpå i Niger-deltaet, hvor Anjas børnehjem ligger, fraråder Udenrigsministeriet alle rejser på grund af terror, kidnapning og mord. Det er uundgåeligt. Jeg skal tilbage til Nigeria. Det er der, hvor jeg har min hjertesag. Det er der, hvor jeg har alle mine andre børn, der har behov for mig. Så der er ikke nogen, der kan stoppe mig. Jeg skal tilbage og hjælpe de her børn. Via hovedstaden Lagos lander Anja og David Junior i provinsbyen Uyo i Nigerias sydøstlige hjørne. Første stop er hos David, der venter på at se sin kæreste og på at møde sin søn for første gang. Så er vi her. Kan du vågne lidt? Hej der. It's your boy. It's your boy. Hope you're fine. I'm fine. I'm fine. It's your boy. Sleeping.
It's your boy? Who is that? Det er så dejligt at se, hvordan David og Junior, de sådan kigger på hinanden. Altså, far og søn sådan bliver splicet sammen i sådan en forening. Altså, fantastisk. Can you see how much he just looks like you? When I look at him, it's like looking in your face. That is no. See the curls. Yeah. So beautiful. So beautiful. So beautiful. Men David er ikke den eneste, der har ventet på Anja. På børnehjemmet står der 31 utålmodige børn. De har ikke set Anja i 6 måneder. Da jeg ankommer, jamen, der får jeg faktisk sådan et sug i maven, og så får jeg den der klump i halsen, og så kommer der bare sådan en rosa glæde. Bare det at se børnene igen, og bare se, hvor sunde og dejlige og skønne de ser ud. Victor! Og så bare komme rundt og se det her børnehjem, som er mit børnehjem. Hvor fantastisk her er, og hvor hyggeligt her er. So sweet! Hvordan at de alle sammen bare er en stor familie, og det er sådan, jeg vil gerne have, det skal være. Det giver bare i mig for at komme i gang, fordi der er så mange børn, som har behov for vores hjælp og støtte, så det her, det er the new beginning. Hjemmefra var Anja meget betænkelig ved at begive sig ud i de farlige redningsaktioner. Det passer ikke godt med den nye morrolle at sætte livet på spil. Det er svært, fordi at når jeg er her, så er det det, der er min mission, det er det, der er mit mål, det er det, jeg har viet mit liv til at gøre. Og det må den næste stykke tid jo selvfølgelig lige sådan vise, hvordan jeg lærer, at jeg ikke kan komme ud og være så aktiv, som jeg plejer at være. Do they know how much he ate? Did you tell them how much he ate this morning? He needs to eat again now. 6526. Men meget hurtigt bliver Anja udfordret i sin nye dobbeltrolle, da hun får et opkald om en lille heksepige ved navn Miriam, der er i nød. Det kan ikke være lige meget, om vi kommer i dag eller i morgen, når der er nogen, der siger, at jeg skal komme lige nu og her. Så er det simpelthen fordi, at børnene måske er meget syge, eller har sår på hele kroppen af overfald, er blevet banket, har fået helt syre på sig. Og vi er altså også nogle gange kommet for sent, hvor børnene de er døde eller er blevet slået ihjel. Anja vælger at lade sønnen blive hos hans far og så selv rykke ud. Det er faktisk ikke særlig nemt for mig at efterlade Junior på børnehjemmet. Det er første gang, jeg skal være væk fra ham i så lang tid. I saw a boy over there, but he's standing with a woman. Yeah. Den måde, jeg plejer at gøre det på, er, at jeg først og fremmest snakker med barnet, der er blevet beskyldt for at være en heks. Hello, how are you? Okay. Jeg ser selvfølgelig også på situationen om, hvad tilstand er barnet i. Det har også noget med sikkerheden at gøre. The brother said she's a witch. Okay. And because of that, send her out of the house. She had been sleeping in the bush here. Når vi kommer ud til en landsby, som ikke har lyst til, at vi er der, så mærker man det hurtigt. Og så kan der måske lige pludselig gå få sekunder stå 100 mennesker omkring os. Altså, så frygter jeg selvfølgelig, at der står en med en økse og vil slå mig ihjel. Og det lyder måske lidt vildt, men det er sådan, det foregår. Is it okay? I want to see where you sleep. Can you show me? Oh, it's okay. Pigen viser os stedet, hvor hun i de sidste 2 måneder har overnattet. Og der går der bare en klump i halsen på mig. It's so terrible. Yes, it's really crazy. It's crazy. Men det er jo gemt så langt væk af vejen, for at landsbybeboerne de ikke kan finde hende. Fordi hvis de finder hende, så slår de hende ihjel.
Yeah. Okay. I'll bring. Of course, of course. No. No one. Drop the camera now to you. You don't know who is around. Vi skal hurtigt ind i bilen, tror jeg. Jeg har det ikke særlig godt med at være her. Jeg tror, vi hurtigt skal tilbage. Troen på heksebørn i Nigeria bunder i en mudret sammenblanding af kristendom og voodoo. I delstaten Akwa Ibom, hvor Anja arbejder, skønnes, at op imod 15.000 børn er blevet beskyldt for at være hekse. De overtroiske er jo fuldstændig overbevist om, at små børn, som bliver beskyldt for at være hekse, ser de som djævle, som kan finde på at spise dem og kan finde på at forhekse dem. Altså, der er ikke næsten det, som de ikke tror, hvad hekse de kan. En præst tilkaldes for at uddrive djævlen i barnet, og han tager sig godt betalt for det. Han giver barnet gift at drikke, og når det så kaster op, er det et bevis på djævelens tilstedeværelse. Barnet bliver udstødt af landsby og familie. Should we go back in the car quickly? Tilbage i landsbyen føler Anja, at hun ikke er velkommen, og at stemningen hurtigt kan skifte fra slem til værre. Jeg skal bare væk herfra. Lige nu. Hun vælger, at Miriam skal væk, og at det skal være her og nu. Just sit here. Jeg kan godt mærke den her gang, at der gør jeg mig mange flere overvejelser. Det gør jeg selvfølgelig, fordi at Junior er med. Yes. Og jeg kan ikke bare rende rundt og lege Superman. Did someone beat you because they say you're a witch? My uncle. Your uncle? Yeah. Det er en lang proces at få et barn til ligesom at tro på, at de ikke er hekse længere. Can you do magical tricks? No. Can you make something fly in the air? So you're not a witch because you're just a girl. You're not a witch. Det er vigtigt for os også, når vi kommer ind i bilen, at vi får tid til at snakke med børnene, at de ved med det samme, at vi tror altså ikke på hekse. Og vi synes, du er rigtig smuk, og at der, hvor du skal hen nu, jamen, der vil du få det rigtig godt. Altså ligesom give dem tryghed fra starten af. Anja glæder sig over at være i sikkerhed med Miriam, og over, at hun nu skal hjem til sin søn igen. Men på vejen sker der noget uventet. What's that? Should we put the camera? Hey, just slow. Slow. Okay, go now. Det, der lige skete, det var, at der kom en masse unge mænd gående med machetes. Og det er faktisk de her unge mænd, som er ret barbariske, og det er dem, der slår børnene ihjel i landsbyen. Det er virkelig ikke en gruppe, man har lyst til at skal støde ind i. Så det er jo helt vildt. Jeg kører hjem med en forfærdelig følelse i kroppen. Det her, det skulle have været en meget nem redningsmission. Ellers så var jeg aldrig taget afsted. Jeg sidder og har skyldfølelse over for, at jeg har sat mit liv på spil over for Junior. We're home. This is your new village. Hi, Skatter. Young girl, hold that. That mommy girl, wait, I was... Hi. I want to die. At Anja har reddet Miriam fra heksebeskyldningerne i landsbyen, betyder ikke, at arbejdet er overstået. Alle børnene ankommer med ar på sjæl og legeme, og Anjas job er at få dem på fode igen og give dem tryghed i børnehjemmet. For mig er det vigtigt, at børnene de føler, at de ikke bor på et børnehjem, men at de bor hos en familie. At de bor i et hjem, hvor der er en mor, hvor der er en far og hvor der er en masse søskende. For at kunne hjælpe Miriam bedst muligt, er det vigtigt at vide, hvad nøjagtigt hun har været udsat for. Anja og David tager derfor en snak med hende. Jeg frygter altid de her samtaler, fordi alle vores børn har været udsat for noget, som børn ikke burde opleve.
Og vi bliver nødt til at finde ud af, hvad der egentlig er sket med hende, og hvad hun har været udsat for, så vi ved, hvad det er, vi ligesom skal forholde os til. Miriam, now, have you witnessed any similar cases of children like you being killed? Yes. Like how many? 2. Go on. Yes. Okay. Get so angry. Når jeg hører Miriams historie, det er hjerteskærende, fordi at det, de fortæller, er så skrækkeligt og er så modbydeligt, at man nærmest næsten ikke kan tro på, at sådan noget det kan ske. She's saying that one of them was burnt with a tire. The other boy was, they used rope. Rope? Yes, around his neck. They now drew the rope tight until he could not breathe again. Den ene, han blev kvalt, og den anden blev brændt levende. Jeg har lyst til at gå ud på vores fodboldbane og så bare skrige højt. Men det at overvære et mord, det er jo nok til at ødelægge et helt barns liv. She has seen other children being killed, murdered. And nothing is done to these people. They No. walk freely. So she has witnessed what might happen to her. I really want the whole world to know how they are killing, torturing innocent children. I feel like screaming. I'm so angry. Hej. Anjas mål er ikke, at børnene skal være på børnehjemmet for evigt. Håbet er, at de efter et trygt ophold hos hende igen en dag kan komme hjem til deres familie og landsby. Men sådan et arbejde kan tage op til 2 år, før det er sikkert. Så det er et langvarigt arbejde, men det er et rigtig vigtigt arbejde. I dag vil hun forsøge at genforene Etienne og hans søster med deres familie. That's the house. Det, der skal til, for at jeg vil tillade, at børnene kommer tilbage til deres familie, det er, at hele samfundet accepterer, at de ikke er hekse længere. Hi, how are you? Yeah, fine. Good. You're welcome. Det sværeste for børnene, når vi kommer tilbage til deres familie, det er nok, at følelsesmæssigt, så bliver det hårdt for dem at se deres forældre. For familien bliver sådan en dag her også følelsesladet, fordi jeg ved, i lige præcis den her sag, der holder forældrene faktisk meget af børnene. This lady was pleading for us not to leave them here now. No. No, I was telling her that we don't want to leave them here. No, Not no, now. no. Not now. Familien vil ikke tage imod børnene, og Anjas forsøg på at genforene familien slår fejl. Familien, forældrene er rigtig glade for børnene og elsker dem, men sandheden er faktisk, at de stadigvæk tror i den her landsby, at børnene her er hekse, og det betyder jo, at så kan vi jo slet ikke bringe dem tilbage. De vil ikke kunne give dem den støtte, og de vil ikke kunne give dem den sikkerhed, de egentlig har brug for, hvis vi nogensinde skulle bringe dem her tilbage. Så lige nu der ser det for mig meget sort ud. Men da de er på vej hjem, tager situationen en uventet drejning. Anja får pludselig en henvendelse om et nyt heksebarn i en nærliggende landsby. Okay. Et håb om genforening er i stedet blevet til en ny redningsmission. Det er rigtig vigtigt for os at komme afsted nu, og så vi kan se, hvad der er sket med det barn. Vi ved jo ikke rigtig, hvad tilstand barnet er i. Ellers så vil jeg nok våge at påstå, at det barn nok ikke overlever ret længe. Hver eneste dag er der folk, der ringer til os og fortæller, at der er børn, der er blevet beskyldt for at være hekse, og som er set på gaden eller er set på markedet, går og tigger. Det er hver eneste dag, vores telefoner de kimer. Det er det, der er det mest forfærdelige, det er, at man er et sted, hvor man gerne vil hjælpe alle de her børn, men det kan man ikke, fordi jeg ikke har ressourcer til det. Nu skal jeg sætte mit happy fjes på. Okay, inside. Okay. Okay. Det er meget vigtigt for os, at præsten stadigvæk har den tro, at vi også tror på hekse. Og der kan jo lige pludselig på få minutter komme
flere 100 mennesker omringe det her hus, sådan så vi ikke kan køre derfra. Så det, jeg skal sidde og smile til ham, det er sådan en komedie, og det er lige før, at jeg får kvalme over det. Anja er i en vanskelig situation og er tvunget til at spille et dobbeltspil. For hvis hun ærligt fortæller, at hun vil redde pigen, vil den lokale præst og landsbyen vende sig mod hende. Da de kommer med pigen, det første jeg tænker, det er bare, hvor er hun bare smuk. Og hvor har jeg bare lyst til at kalde på hende og sige, du skal ikke være bange. Men det kan jeg ikke. For så viser jeg, at jeg ligesom måske har nogle følelser. Jeg skal lade som om, at jeg også tror, hun er en heks. Og jeg skal lade som om, at jeg gerne vil uddrive onde ånder på hende. Oh, so beautiful. How are you? Thank you. Pigen hedder Rita, og inden Anja tager en beslutning om at tage hende med eller ej, er det vigtigt at høre, hvad familien siger. Vi kalder på faren, som har sat sig over ved siden af præsten. Hvis faren er overbevist om, at datteren er en heks, vil Anja ikke efterlade hende hos ham. Can you tell me what has happened to your daughter? Which problem? Which problem? So the community believes that she's a witch now. It's a witch. Do you believe she's a witch? Yes. You believe? Yes. Her life, is that in danger? Yes. What is the level? Is it killing? Yes. Killing. Det er en farlig situation lige nu, fordi først og fremmest så er hele det hus, vi sidder i, omringet. Man skal passe på ikke at sige de forkerte ting, og det er også derfor, at vi er lidt forsigtige. Så nu skal vi bare afsted med hende. Jeg tør ikke lade hende være. We can go there now. Okay. Det rører mig ikke, at pigen hun skal sige farvel til faren, fordi at, jeg føler faktisk, at jeg tager hende væk fra det, der kan slå hende ihjel. Do you think that you're a witch? Yes. You believe that? Yes. Why? If something happened for us in house, our family, my father would beat me and chain me. Who chained you? Your father? Yes, 3 days. I don't eat, I don't drink any water. But I cry, say that, oh my God, help me. Nogle gange bliver jeg nødt til ligesom at lukke af for mine egne følelser, fordi det kan ikke hjælpe, når jeg går og græder dagen lang. Det gør ingen forskel for børnene, hvis jeg gjorde det. Men jeg har måske fået en lidt mere hård skal udenpå, fordi jeg har set så meget, som jeg har set. Where we are living, nobody is beating anyone. Nobody can ever beat you. No one. We will only give you love. Jeg håber, at Rita hun ved, at hendes fremtid nu er sikret. At hun ved, at hun kommer i trygge hænder. Og måske er Rita bare en dråbe i vandet. Men den her redning med Rita, det er jo det, der gør mit arbejde det hele værd. So see, this is our place. This is all your new friends. You're all living here with us. Dagen har været, som dagene nogle gange kan være her i Nigeria. En rutsjetur med følelser, der kører op og ned. Men det har jeg lært at acceptere, fordi det er det liv, jeg har valgt. Oh, mommy brought a new friend for you. Nogle gange så virker det hele bare så håbløst og så endeløst. Men det er de her øjeblikke, der gør, at jeg kan kapere al den her smerte og al den her ulykkelighed. At jeg kan holde ud til at gøre det arbejde, jeg laver. Så jeg håber, at hun tænker, at det her det er en ny fremtid for hende. Det her det er et nyt håb for hende. Oh, darling. Welcome, eh? Where is your bag? You're baptizing him. Yeah. He doesn't like that. David. Yeah. Oh. Yeah, man. Oh, sorry. Oh, David. Okay, then raise it. Anja er stadig ikke helt afklaret om sin dobbeltrolle som både mor og redningskvinde. See, we have our new center, Nigerian and Danish.
Balancen mellem at drive en nødhjælpsorganisation og så være mor, den kæmper jeg lidt med nu. Men mit liv, det er i Afrika for at skal gøre en forskel. Ligegyldigt hvor mange børn jeg selv får. Se, skat! Jeg drømmer om at kunne give dem en fremtid, give dem en uddannelse, gøre dem til tømrere, gøre dem til læger, hvad end de godt kunne tænke sig at være. Og jeg drømmer om, at de engang er forbilleder for andre børn, der måske bliver beskyldt for at være hekse. Se, skatter! Se, skatter! Det vigtigste for mig her i Nigeria, det er jo børnene, og det vigtigste er jo at være sammen med David. Det er jo ham, jeg elsker. Vi har fået et barn sammen, og min fremtid er jo i Nigeria nu sammen med David. Altså, vi skal forhåbentlig bygge et nyt børnehjem op sammen, og vi skal forhåbentlig redde mange, mange flere børn i fremtiden. Så jeg kan ikke se andre steder, end at jeg skal være sammen med David her i Nigeria. Out of love, we created this place. I will always say that. Love for ourselves, love for our son, love for the children. It's purely out of love. Jeg føler, at min mission er lykkes, og det er en mission, der er for livstid. Det her, det er fortabte børn uden mig, så jeg kæmper for dem til